os en gang. Den her, den kan ikke spore os, men du skal alligevel smide den væk. Kan du overhovedet skyde med den hånd der? Ja, ja. Hvad er der med ham præsten der? Har du tænkt dig at nakke ham? Han er syg skald, mand. Det er sådan en, der har fået den i røven, da han var lille, du ved ikke. Og så han bliver totalt ensporet, ikke? Så kører den der med at vende den anden kind til. Hvad er der tænkt dig at gøre? At du er ude om 11 uger, mand. Vi sidder og venter på dig, du skal derhjem, mand. Esben kan kraftedeme ikke styre jer, der var du gang i. Jeg har sgu da ikke tænkt mig at skyde ham, din spade. Undskyld, jeg prøver mig at forstå, hvad sker der? Jeg skal knække ham. En provokerende idiot og al hans godhedspis. Det er ikke noget med den der pæretær, der gør, vel? Esben siger, at du hele tiden snakker med en pæretær. Det er en æblekage, okay? Ja. Det er ligegyldigt. Det er fordi, jeg kom til at sige, at jeg vil bage en æblekage. Og så bliver idioten ved. Man siger, det er djævlen, der tester os. Det er fordi, der er gået fugle i æblerne. Skal jeg blive og hjælpe dig, eller hvad? Hjælp mig. Jamen, hvem fanden i helvede tror du taler til? Nå, nej. Ses! Du skal ikke være bange. Kom så, pust den. Han gør den nervøs. Det kan man mærke, synes jeg. Den pisser på den kat, krafthelvede. Det kan alle i den by se. Ja, det fungerer ikke. Lampard er en rigtig fin kat, men den dur simpelthen ikke. Da jeg var lille, der havde min farfar sådan et stort kirsebærtræ. Der var også nogle solsort i. Men han gjorde det, han skød på et stykke om morgenen, og lige et par inden han gik i seng. Det hjalp. Skød den. Med et våben. Og han brugte et vaffeljern. Selvfølgelig, det nok var et våben, Ivan. Hvad for en våben? Sådan lidt her. Ved du hvad? Jeg synes, vi skal prøve det. Tror du, du kan ramme der, hvor du står? Det er jo langt væk. Nu, vi godt kan bruge pistoler på den kirke. Ja, ja. Kraft helvede, Ivan. Det skulle du sagt til mig den tidligere. Ja. Lampard? Lampard, er du okay? Lampard, hvad er det, der skete der? Er det død? Det er en lortekat. Har du skudt min kat? Nej. Ej, nu må vi altså stoppe med at gå og anklage hinanden for alverdenstænkerne. Det var en gammel kat, den var midt af dage, og så falder det tilfældigvis sammen med, at vi står og skyder en lille smule. Men hvis du gerne vil diskutere det, så synes jeg, vi skal gøre det nu. Godt. Og det har været din far for, så vi har fortalt lidt om ham. Ved du, hvad jeg tror? Jeg tror, det bliver en rigtig god dag.